I har givet mig et dejligt hjem. Kærlig hjælp i mig på vejen frem. Tak for jer som så mor og far. Tak for alt, hvad I mig givet har. Tak, jeg siger her til hver en gæst. Tak fordi I kom til denne fest. Hjælp mig nu og lad os glasset tage. Mor og far skal have et højt humør. Mor og far, længe leve. Hurra! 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 Ja, var det kun sang til ham. Vi synes nok egentlig, at det var måske lidt for hård, men efter hans præstation herop til konfirmationen, så mener vi så, at det var lige passende. Så det er altså det sidste, jeg lægger, det er en sang til vores fader. Vi har 150 i morgen. Kom, for hunde. Kom, for hunde. Han er gammel, kunde skræmme, et for kalken og for tabt. Det går stadig ned ad bakke, alting hænger trist og slapt. Han er færdig, ikke værdig, til at drikke øllet ud. For han himler som en øjling, og det drøber fra hans tud. Skål! Det er ikke sjovt, det der også. Ja, det er ikke sjovt. Det bliver sgu værre, så. Det kan kun blive værre. Det kan næsten. Venlig unge, livets junge, vi vil bruge alvor krudt. Vi vil nemlig bøje armen, lige så tit vi bliver krudt. Og vi ønsker gamle svinger, du må klare mange år, så vi efter her kan mødes for at få en viklet tår. Så synes jeg, at min fader, han må ikke sidde med, så jeg synes, han skal rejse sig op. Rejse sig op. Og vi bliver sæt med Og hylder. Hvad med ryggen? Lige et øjeblik. Ryggen og ryggen. Ja, jeg har det godt på ryggen. Og Søren længe leve. Ja. Hurra! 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 Og så er det langt. Hurra! Det er sgu ret langt. Skål. Det er ikke meget luft. Nej. Jeg vil sige tak for god ro og orden. Det er bordet. Og så vil jeg gerne sige velkommen, og så tror jeg nok, at kaffe ovenpå i hvert fald. Og så, nu har jeg haft fået sangen, så kan vi jo godt afsløre, at det skal nok ske i morgen, og Lise har købt en pølsevogn. Så dem, der har tid og lyst til lejlighed, de er velkommen i morgen. Velkommen. Tak. Det er lige meget. Første gang, Nå, de har tid. Kom lige. Nå, fordi vi er ude igen. Ja, det er jo så, han kunne godt sige til 5, det er 5 med vej. Men det er lidt så originalistisk. Og det er også derfor, mange gange så er det nemmere, hvis der er en, der er lidt til ben. Så en, der er så er der en, der løber ned. En, der kan klare kampen hele tiden. Jeg vil så sige, at vi klarer heller ikke at servere det. Det har vi ikke helt. Så vi forventer lidt, at det er mere spejler. Ja, det var det, det var noget med. Ja, det var lidt fra.
Det kommer ind på Og de var en 3. Først sprede de 2 på langside til siden af. Og de er rundt der. Var den stærk? Lad os den der. Ja. Så det, du skal have med dig, også drikkes vand. Der har været vodka i. Ja.